De klip, jeg vil vise, er, hvor jeg snakker med min kat. Ham her, Mikado. Og hvor jeg er sammen med mine brødre. Hvor vi bærer kage. Og hvor jeg er sammen med min mor. Det klip med min mor er ikke sådan en god kvalitet, men det går vel nok alligevel. Ja. For det er dem, jeg er sammen med i min hverdag. Min kat, min mor og mine brødre. Ja. Jeg siger ham. Er han ikke sød? Okay. Kan du godt huske det her? Ja, det smagte ikke særlig godt. Skal du have det her? Smag lidt på margarinen. Okay, Louise. Tag det der! Hvad fuck var det der? Det er så lidt vildt. Okay. Der skal sgu da også æg i alle kager. Nej, ikke i den her bare. Jo, det skal der selvfølgelig. Du skal se æg. Ja, det er til en anden kage. Hvor? Hvad for en anden kage? Hvor står den anden kage? Okay, det er en anden tid. Klart for den her. Jeg er ret nervøs ved det her, Louise. Der røg lidt hår i naturen. Louise, hvor meget kan du også lade så? Ja, hvad kan du gøre? Okay. Og godt nok svært på det. Bare så sådan 5 minutter. Så er det tilbage. Nej, så er det godt. Og så opsvært. Stil op på bordet, Sebastian, og hop op. Er der nogen, der ved, hvordan det søger op sammen? Ja. Og så hurtigt høj. Havde jeg. Ja, det er langt.